Godmorgen, godmorgen. Det er klokken 10.03. Det er ikke ret mange på bordet, vi har med, men vi må håbe på, at der kommer flere til senere. Dejligt, at I møder op og er med på vores fællessted i Nørvænge Birkevænge og rydde op. Kan I høre mig sådan lidt rundt omkring? Ja. Vi har vores grønne mænd fra Nørvænge, og vi har vores blå mænd fra Birkevænge. Vores viceværter kan jo området, og vi deler højden op, således at de er meget effektive. Der er stillet til rådighed nogle handsker og nogle vester. Og jeg tænkte på, jeg ved ikke rigtig, hvor mange det er. Vi har ikke set endnu, men lad os da lige tage børnene og ungene først vesterne på. Og så deler vi os op, som sagt, i de høje. Vi har skraldesækken med, vi samler alt skrald ind, hvad vi finder. Når det er, vi nærmer os klokken 1, mødes vi her igen. Prøv at alle skrejer på en stor bunke, og så siger skrejen, og bagefter op på den trailer. Og så vil I være nok overrasket på mig, vi skal knokle. Men jeg kan også fortælle jer, efter klokken 1, er der dækket op til filter til alle, de var med her og har hjulpet. Er I med på det? Nå, det lyder rigtig fint. Så vil jeg sige til alle, ja, til allerførst får vi vesten ud til børn og unge og handsker. Og så bevæbner vi os med affaldssæk, og bagefter deler vi højden ind, Nørvænge og Birkevænge, så lader vi dække begge områder. Okay? Ja. Godt. Lad os komme i gang. Ja. Hallo, mor, vi ved, hvor vi skal gå. Vi har flere vester til voksen også, hvis du har. Ja, ja, ja. Det går han. Ja, ja. Og bærer på nøglen. Hussein, Kasper, kom. Godt, I komme. Jo. Godt. Er vi klar? Ja. Godt. Vi ses klokken 1. Vi er igen senest. Okay? Ja. God indsamling. Vi ses senere. Ladislav, hvorfor har du meldt dig til den indsamling her?
fordi jeg vil gerne mere virke i at, at gøre vores miljø mere rent, for at undgå, at der måske bliver der bliver kilde for sygdom. Eller så det er også farligt, hvis mennesker kommer igennem den her buske. De kan også mennesker kan komme i skade, fordi der ligger flere forskellige flasker, der er forskellige poser, ja, forskellige emballage, der ikke skulle være her. Det skulle bare samles i vores miljøhus i stedet. Det er derfor, jeg bliver meget overrasket at finde det her affald her. Nu har du jo gået der samme stykke tid. Har du fundet meget affald? Ja, det har jeg fundet. Jeg har nemlig samlet flere. Min første pose bliver fyldt. Ja, og det er den anden pose, som jeg er i gang med at bruge for at samle det affald og sætte dem ind. Ja. Du må jo hellere se at komme i og få samme par poser mere, så, men jeg kan jo kun sige god arbejdsløs, og så kan jeg jo tak på naturens vegne, hvor du vil være med til det projekt her. Ja, tak. Tak. Og jeg vil gerne, det er et spændende arbejde, som det glæder mig at gøre det, fordi det er nøje med at skabe personlig helt. Man skal bo på et rent miljø, og det skal ikke være noget, der generer mennesker, hvis de kommer igennem, hvis de er på arbejde. De her affald må ikke være her. Ja, det er derfor, jeg har deltaget i det. Ja. Leif, du er beboer her i Nørvingen. Hvad siger du til, at der render en hel masse rundt her sådan en søndag, og så samler affald sammen? Jeg synes, det er en god interesse, der er lavet her. Hvor der er nogen, der gerne vil lave en masse ekstra arbejde på rengøring, men jeg kan bare ikke rigtig gøre det. Jeg kunne jeg godt have haft at give jer en hjælpende hånd. Nu har du jo kigget lidt her rundt omkring. Er du forbavset over, hvor meget affald der egentlig ligger og flyer? Ja, ærligt talt. Og lige da jeg kommer ud og kigger på mig, der står i vognen der synes jeg, der det er forbavset over mig, der ligger sådan rundt omkring. Og som jeg kan se, at de gårdmænd, der går her hver to eller tre gange om ugen, der rører det op, der er det et stort stykke arbejde, der bliver lavet, som de også går og rører op. Der synes jeg også, man skulle gøre lidt mere for, at beboerne rører det lidt op selv.
Måske næste gang samler hun i lort. Der er rigtig, rigtig mange. Det er ikke så godt til børn, og så til voksne. Måske det kommer bare efter sygdommen. Der er rigtig mange bakterier. Ligesom skrald. Det holder op, det er meget affald der. Det bliver lidt sjovere. Men det er nummer 8 bare, ikke? Jo. Hvis vi kan være det, så er det fordi, der har været nogen på brugerhuset. Prøv lige her. Det her i dag var en stor indsamlingsdag. De her direkte i Nørvinge, Birkevinge, faktisk over hele Danmark, har man haft de her gule veste på og har samlet ind og højrendt naturen rent. Og jeg synes, det var vi har samlet ind i dag, hvor vi har fundet herfrem, er en utrolig mængde af affald. Og det er vigtigt, at vi synliggør. Det betyder, at vi kan se, Anders prøver nu, hvor meget. Det betyder, at vi, hvis vi smider papir, coladoser eller plastik i naturen. Jeg bliver lidt klogere i dag, hvis man tænker på sådan en almindelig coladose eller en øldose. Hvis man bare smider den i naturen, så tager det altså op til 500 år. 500 år at bryde dem ned. Tænk på det. Der er ikke noget Birke og Nørvinge mere, men en coladose, den er stadigvæk der. Så det er altså rigtig, rigtig meget, hvor vi skal sørge for at rydde op. Men vi har også en anden effekt. Vores boligselskab og vores viceværte, deres opgave er jo ikke at rende rundt og samle op efter os. Og det vil sige, hvis de bruger masser af tid og energi, så bruger boligselskabet rigtig mange penge. Og der er kun én, der betaler det. Det er jer med jeres husleje. Så jeg synes, kigge på hinanden, Anders, siger, hov, du har lige tabt noget, eller brugerne lige og rydder tingene op efter jer, ikke? Det er meningen af det her, så vi kan være med og holde vores område rent. Ellers synes jeg, at det er rigtig godt gået. Hver gulden har været med. Lige om lidt er der pizza til alle. Og så vil jeg sige tak til boligselskabet på Kolliere her fra Birkevinget. Ib, ja, men han står bag kameraet. til vores viceværke, Jan, Lars og... Nu har jeg givet nok. Yes, for en god vejledning og hjælp. Og så synes jeg, at vi lige sat og skæbber en stor hånd. Det var godt gået. Kom så. Tak for hjælpen. Og prøv lige at høre. Pizza lige om lidt er pizza på vej. Og så har vi ladt det her ligge, fordi det er en tydeliggørelse fra en juletræ hen til rygsæk og skoletaske, alle man har fundet noget. Så lige om lidt er der pizza til alle, og så fortsæt en rigtig god dag. Du er da, skal vi betale ind, når man kommer ind? Jeg tror, man Skal vi have bagfjælden op også? Hvor er det sit? Det var vores affaldsdag her. Dejligt. Ja.
Jeg tager bare. Jeg skal videre med at skære mig. Vi har lejt med det. Der er noget ved at gå ind. Hvad er det? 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 H